så det. Og så jeg blev opfordret til at lave en talk til i dag, og jeg havde ikke sådan lige på forhånd noget på hjertet, så jeg tænkte, så snakker jeg om, måske skulle jeg lave noget med radaren hernede, og sådan lave en lidt potpourri med noget der, og måske lave noget på noget GraphQL eller sådan noget. Men så kunne jeg bare se, at jeg har så lige lidt mange bolde i luften, og så hvis jeg skulle til at undersøge alt muligt også og sådan noget, så det kunne altså ikke blive til så meget. Så jeg var lige nødt til at tage noget sådan lidt mere fra, eller så ville jeg lave noget på Kotlin, og så tænker jeg, så skulle vi have en vinkel på Kotlin, så hvorfor ville det være fedt at bruge Kotlin? Og så kom jeg til tanke om, jamen vinklen på, hvorfor man egentlig skal gå i gang med at bruge Kotlin i stedet for Java, det er meget mere ergonomisk. Altså det er simpelthen et bedre værktøj, som man byder sig selv. Og hvor der, man kan sige, så sidder man vælger det ikke, men fordi man tænker, vi plejer at køre Java, og det har jeg egentlig ikke så mange problemer med, det går jo også alt sammen, og så lang tid tager det jo heller ikke at trykke på tasterne, det gør noget, jeg skal skrive dobbelt så meget og sådan noget. Og de der nullpoint exceptions, den fanger jeg nok i produktion og sådan noget. Så men det er jo bare sådan noget, hvor man siger, værktøjsvalg, altså hvad er det for nogle værktøjer, vi byder os selv? Derfor så er mit emne ergonomi, og jeg kommer faktisk ikke ind på Kotlin, nu er jeg kommet lidt ind på det, men det er det, der triggede mig. Og så har jeg sådan et lidt mærkeligt tastatur, vi skal kigge lidt på, som jeg vil, og egentlig forklare ret meget om, og så det er der, vi kommer hen. Ikke? Og jeg er jo ikke ergonomisk ekspert, så hvis jeg rådgiver til et andet, hvor I går hjem og får ondt nogle steder, så Det må I selv lægge råd med, men mit budskab, eller det jeg prøver, det er, jeg prøver ikke jeg er meget nødt til at tale ned til jer, men jeg vil bare gerne inspirere jer til at reflektere lidt over, hvad I laver, og hvordan det egentlig er, I sidder og arbejder med, og hvad man kan, både med værktøjer og hvordan man bruger dem. Så jeg har været inde og finde sådan en definition her på ergonomi, så det er noget med læren om samspil mellem mennesker og andre elementer i et system, drejer sig derfor om teori i princippet. Data er metoder til at designe og optimere menneskers velfærd og systemets generelle ydeevne. Og så handler det om korrekte arbejdsstillinger, såsom sidestillinger, løftestillinger og videre. Det er også ensidigt gentaget arbejde. Ja. Det er nemlig for eksempel Gert og Sætters. Men det kan også være, hvordan man sidder med sit tastatur hele dagen, og man sidder med sin skærm hele dagen og sin stol og den slags ting. Det er også ensidigt gentaget arbejde, hvor man sidder og gør de samme ting på den samme måde. Ikke? Så det handler både om, synes jeg, altså velfærden, altså dels med det, man har det godt med sig selv og sin krop, og man kan være i det. Sidst jeg tjekkede, nu var jeg lige at se, ikke, hvornår er det nu pensionsalderen er, ikke? Jamen den ser ud som, den er projekteret til at være 71 år for mit vedkommende. Ikke? Så det bliver omkring 49 år på fuld tid på arbejdsmarkedet eller sådan noget. Det er jo bare mange år, ikke? Så kan det sgu godt være, at man lige skulle tænke en lille smule, ikke? Og så sige, hvad hvis vi kunne skrue lidt på et eller andet, så kan det godt være, at jeg kan ikke vende mig til sådan en stor forandring og sådan noget. Du har måske 40 år til at kapitalisere på den investering, du laver, hvis du så lige tænker en lille smule rationelt over, hvad er det egentlig, vi laver nu. Så vi skal kigge lidt på værktøjer og sige, hvad er det, du byder dig selv? Jeg kommer mange steder hen og sådan noget, hen og hjælper mange udviklere og folk, som sidder. Og der er så mange, der sidder på, altså, som er helt ligeglade. Altså, de er bare fuldstændig kølige. De kunne bare sidde ved en gammel dør som skrivebord og på en stol ude fra kantinen, ikke? Og så sådan en god mus med hjul i og en snor. Eller sådan en der, hvis man er rigtig heldig, så har man sådan en Logitech der, man fik sammen med sin laptop for 4 år siden, ikke? Som har kostet 59 kroner. Og jeg vil sige, jeg har ikke noget imod, jeg ved ikke, hvor mange af jer har en mus med ledning på arbejdet. Og det vil sige, det er der ikke noget galt i, men hvis den har kostet 59 kroner, det er derfor, der er ledning i, så er der noget galt med det. Altså, så er det ikke den kvalitet, I har fortjent, og jeres krop har fortjent. Og det samme kan man sige med tastaturer og skærme og sådan noget, som, hvor tit ikke så, når man kommer som konsulent, ikke, så får man en skærm, der er stået bag en dør, ikke? Og så lige dong, og så får man sådan et godt gammelt analog kabel til, og så kører det bare, ikke? Så men der er man jo fri,
Man er frit menneske til at reflektere og tænke over, hvad for nogle værktøjer bruger man, både de fysiske værktøjer og de softwareværktøjerne, og så vælge nogen, som er gode for en. Man gør en, der man bliver glad af at arbejde med, bedre velfærd, og det giver også med sikkerhed bedre effektivitet. Om ikke andet færre sygedage måske. Det er fandme en god business case, hvis man kan spare en sygedag en eller anden gang. Så kan man sige, ikke? Men altså, er der andre fag? Altså, vi snakker, synes jeg, meget lidt om altså sådan noget, hvad man har, hvad man bruger, og hvad man tænker over, hvor meget, hvad er det egentlig, vi gør og sådan noget, ikke? Man får udleveret noget, ikke? Og det er okay, og der har jo været en anden bølge engang, hvor der var nogen, der sørgede for, at der kom hæve-sænkebord til alle og sådan noget, ikke? Jeg ved ikke, om vi så husker at bruge dem, og vi har tænkt over, hvordan det er og sådan noget, ikke? Men jeg synes, at det er vigtigt at være passioneret omkring sin værktøjsvalg. Så Bruce her, han spiller, og det er jo det, der er sjovt, ikke? Han spiller på en elgammel spade der, ikke? Som siger sådan, at det ser jo bare ud som, det er noget, han har trukket op fra et eller andet, ikke? Men det er jo selvfølgelig et eller andet, der er specielt håndbygget med to guitarer, der er bygget sammen, og så har han udhulet kroppen og sådan noget. Og så har han en ansat til at bygge kopier af den, så han har nogen, han kan slide på, når den originale den ikke... Så hvis I får ham ud, så kan det godt være, at I ikke lige skal stille op med sådan en fra Føtex og sige, nej, hej Bruce, kan du ikke spille på den her? Han har sin egen med. Ja. Så bare lige for at starte et sted. Så er det stol. Der er jo sådan ergonomi, det er jo sådan noget, hvor man sidder og sådan noget, ikke? Og der er selvfølgelig en rigtig måde at sidde på, men det vigtigste takeaway, det er måske, at man skal ikke sidde sådan hele dagen. Det er lige meget, hvordan man sidder, så er det forkert. Så man skal så for at komme lidt rundt. Jeg har sådan en stol her, en HUK Capisco. I får sådan en. Så prøv den. Det er fedt, den der, man kan sidde på. Ja, i hvert fald fire måder og sådan noget. Mindst. Så det er en fantastisk ting. At få. Så er der sådan noget her med skærme. Og der er jeg her for at fortælle jer, at jeg tror, I alle sammen næsten har jeres skærm justeret til at være for lav. Fordi at skærmen, den skal være sådan, så at den højeste brugbare del, den er på en armslængde afstand. Og det vil sige, ikke toppen af skærmen, men altså der, hvor skærmen begynder, og det kan godt være, hvis man har en meget stor skærm, at det så skal være sådan, så at topbaren, den måske er en lille smule oppe, men altså det, der skal den op, ikke? Og så skal det jo være sådan, så at bunden af skærmen, den er lige så langt væk fra øjet som toppen af skærmen. Det betyder, at skærmen, den skal vinkles. Så skærmen, den skal, næsten alle sammen, der skal I have, skærmen skal op, og den skal vinkles. For at man kan holde nakken i en lige position, mens man sidder og arbejder. Og så kun kan nøjes med at bruge øjnene. Og til det, der hører så med ergonomi, tips på det, der hører det også med, at man skal kunne benytte sit tastatur uden at kigge på det. Så får I et med sorte taster. Altså man må ikke, hvis man har behov for at sidde sådan her, kigge op på skærmen og så kigge ned på tastaturet, så får man også en meget anstrengt hverdag. Og hvis man sidder og arbejder på sin laptop, det er bare no-go. Det skal man altså ikke gøre i lang tid. Det er til nødsituationer, 5 minutter her og der. Og hvis man skal arbejde på den, så kan man få et stativ, hvor man får den op. Så. Kan man vinde noget, hvis man gør sin hele forkert? Ja. Fordi jeg tror nok, jeg har sådan i hvert fald rækken fuld. Man kan vinde en tur til kiropraktoren. Ja. Lidt op i det der, jeg har sådan, sikkert som alle andre, stiftet i ryggen og sådan noget, så jeg prøvede at købe noget udstyr, blandt andet en skærm, som jeg kunne stille i højden. Det kan man stort set ikke få. Altså, det er som Lasses tegning der, man skal have nogle bøger, man kan putte ind over, og dem har jeg heldigvis masser af, men det er virkelig svært at få den skærm. Ja. Og det siger noget om fokus på det, ikke? For de her producenter, de er røvhammerne ligeglade, de skal bare have sprøjtet noget billigt lort ud i hovedet på dig. Altså, sæt den op på en svinger. Ja. Svinger med. Man kan faktisk få dem, men det er bare det der fokus, der er for producenterne af sådan noget her. De producerer ikke for kvalitet, de producerer for at få solgt et eller andet til dig, som er en HP-skærm, det er masser, der kan køre på det. Ja. Ja, de findes, men hvis du kigger på massen, altså jeg tror, det er måske 10% af markedet, der kan det der. Og der er til, ikke? Ja. Og det er rigtigt. Og det er 5%. Ja. Men det er det med, altså det er det med budskaberne, det er, at I skal ikke tro, at
at det, som bare er der, det, som er mainstream, det er der, fordi det er godt, eller der er nogen, der er reflekteret over, det er nok skide godt sådan her. Nej, det er der ikke. Det er op til en selv at tage stilling til, om det faktisk, er det egentlig godt det her, eller er det bare noget skidt, jeg bare har fået, fordi der ikke er nogen, der har tænkt sig om overhovedet. Ja. Ja, ja. Det kan være, ikke? Ja. Men den her tegn, den viser også ikke her, at han får sin skærm op på en skærmholder, som man kan få købe, ikke? Men jeg tror, der hjælper det også lidt, at skærmene bliver større og større, så efterhånden så bliver... Altså, så... Ja. Så, ja. Og der er det så også det der med, at man... Jeg kan godt lide det der med at sidde og kigge hen over skærmen. Ikke? Det bliver også sværere og sværere. Nu har jeg fået 32 tommer skærm, ikke? Så sidder man, man kan lige kigge over den, ikke? Men det er faktisk, det skal man holde op med. Altså, det er bedre at passe på sin nakke, end at kunne kigge over skærmen. Ja, nu på gadespejl. Hvor mange af jer har to skærme? Ja, nogle af jer, ja. Og hvordan bruger I de skærme? Bruger I den ene 50%, 50-50, eller bruger I den ene primært og den anden sekundært? Det kommer nemlig an på, hvordan man skal sætte dem op. Hvis man sidder med én skærm primært, ikke, så sidder man sådan der. God arbejdsstilling. Kigger lige frem, ikke? Hvis man sidder sådan der hele dagen, så får man ondt i nakken. Så hvis man har to skærme, som står med revnen i midten, så er man indstillet på, at man skal sidde sådan her eller sådan her hele dagen. Man får aldrig nogensinde sin nakke i neutral. Jeg kom lidt tilbage. Jeg kom bare til at tænke på det med de laptops der, altså appen, de laver de her fantastiske touchpads. Og så hvis man skal have den der skærm op, så sidder man netop med en mus. Jeg kan bare købe den løs. Så er det løst. Det kan du, ja. Ja. Så. Men altså, men det her, det er jo sådan, det er nu. Men det nye sort, det er jo selvfølgelig højst på min ønskeseddel, det er jo, at jeg skal have sådan en 38-tommers skærm, som er buet, ikke? Fordi den har nemlig perfekt ergonomi, fordi den har jo nemlig det med, at man har samme afstand fra øjet til toppen og bunden af skærmen, men den har også samme afstand fra øjet fra i hele skærmfladen, når man drejer sig rundt. Og der er ingen revner i midten. Har du tænkt på opløsning? Nej, altså det er jo stadigvæk i flux, fordi at Windows især er dårlig. Windows manager, de store skærme, de kommer med noget software, som vist nok kan hjælpe med lidt, ikke? Med at arrangere vinduer, ikke? Og Linux har jo altid kunnet en masse med sådan noget. Ja. Verden, hvor kan se dem, ikke? Ja. Men altså mængden af skærme, store skærme, som har samme punktopløsning, er relativt få, og det kan også blive sådan, at de er. Jeg kan slet ikke se, jeg bryder mig ikke om at anstrenge mine øjne så meget, så jeg, hvis jeg har problemer med, at jeg godt vil have mere på skærmen, så køber jeg en større skærm, men jeg kører stadigvæk 16-18 punkts font ind i mine editors. Så jeg kører kæmpe store bogstaver, og så har jeg bare en kæmpe stor skærm også, så kan jeg godt have tingene. Apple skærm, ja. Og kørte som om, at det var native. Der kunne du ikke se, hvad der foregik. Nej, nej. Det er jo skaleret. Ja, præcis. Ja. Det er også det, jeg gør. Ja. Det er også det, jeg skal lære for. Men det ser man ikke så meget på løsmonitoret lige nu. Nej, men jeg synes bare, det er ikke så vigtigt, hvis det skal... Altså, det bedste er selvfølgelig at få en højere oplysning. Det er det, mit take er. Ja. men jeg synes ikke, at man skal bruge den højere oplysning til at gøre ting helt vildt småt. Man skal bare gøre det helt vildt klart. Nej. Ja, præcis. Det er fedt. Så er der musen. Og sådan en generel arbejdsstilling med tastaturet. Der er sådan et pro-tip her. Sæt dit tastatur og mus og monitor rigtigt, så kan man få den gode positur. Og så kan man se herovre, hvordan det er. Rigtigt, der skal man sidde lige med hænderne på tastaturet. Det er jo et løgn, fordi ens hænder vender ikke sådan her, de vender sådan her. Nu kommer jeg til at sige en af fejlene. og den anden, det er, at musen, der skal man også have en lige vinkel sådan her på, ikke? Så hvis I ser på arbejdsstillingen her, fra det ergonomiske website, som siger, at det er sådan her, du skal sidde, der kan man ligesom se, at det er ikke sådan, det kan lade sig gøre. Altså, man kan ikke 10-fingertaste der, uden at sidde sådan her, hvilket i hvert fald ikke er sundt. Og man kan, hvis man så sidder 10-fingertaster lige fra tastaturet, så er der så langt herover til musen, og så kommer man til at sidde forkert. Så lige meget hvordan man vender og drejer den, så kan man ikke komme til at sidde rigtigt med det udstyr, som er standard. Hvad er så den idiot, der har fundet på at
Ja, ja, præcis. Ja, det er, ja. Det er simpelthen bare helt tåbeligt, ikke? Og de der sådan Apple-modellen, hvor man bare får tastaturet ind, og så er der bare space i midten, det er meget, meget bedre end de der billige laptops med numerisk på. Det er helt skørt. Gå udenom dem. Men det går ikke så meget, fordi jeg arbejder alligevel ikke på jeres laptops. Så. Der er mange fejl, ikke? De der små klapper med tastaturerne, som får dem til at gå opad, det er jo helt til hest. Altså, når man sidder nede på gulvet og koder, ja, ja. Altså, det er helt forkert, ikke? Ja. Uanset om tastaturet er meget, meget lavt, så vil du stadig få den der vridning i hånden, ikke? Så du skal have et eller andet foran til at støtte din hånd, yes. Hvis du skal gøre det. Ja. Ja, hvis det er der. Man kan også bare blive bare sådan en mus ud. Det. Altså, det er sikkert her, hvor der er net, men man finder et sted, hvor der ikke er net og spar. Ja, men det bringer til os næste slide, ikke? Den optimale måde at bruge musen på, altså uanset om man har den der arbejdsstilling med, at man har optimeret, man har fået smalt tastatur, så man kan sidde sådan her og bruge mus tastatur. Men uanset det, ikke, så er det stadigvæk tidskrævende at sidde og skifte den primære hånd frem og tilbage. Ikke? Så det bedste det er at sørge for at få lært en masse keyboard shortcuts. Og der er, hvor mange af jer bruger IntelliJ? Det er de fleste af jer. Det er fantastisk. Simpelthen bare fantastisk værktøj. Hvis I stadig bruger Eclipse, og I koder Java, så hold op med det. Jeg har brugt Eclipse i 10 år, og jeg synes, det var fantastisk. Men der er altså bare... det andet har bare stukket af. Altså, det er simpelthen bare løbende, gradvise forbedringer, som gør det. Og så er det the devil in the detail. Altså, det kan alt det samme. Men når man begynder at bruge det, så er der bare det, jeg kalder death by a thousand cuts, med at hver lille detalje bare er bedre end IntelliJ. Og det siger jeg som gammel Eclipse-fanatiker. Sparer dig, jeg ved ikke hvad, måske en uge om året i klik. Okay. Så det er bare shortcuts, som er okay. Meget nemme at bruge osv. Så her har I så fået en ekstra juleferie af mig. Tak for tippet. Det kan godt være, du siger lige om lidt, Lasse, men ja. Du tog et fantastisk plug-in til IntelliJ. Ja. Så hver gang du trykker på en eller knap, så fortæller du, hvor keyboard shortcuttet var til. Lige præcis, ja. Det vil jeg. Det er nemlig smart, ja. Og det ville jeg nemlig lige have sagt, ikke? Men det første, jeg ville sige, det var, at man kan jo gå op i hjælpemenuen, og så kan man få sig keyboard shortcuts, så kommer der en pdf med et keymap, som man kan printe på sit bord, indtil man har lært alle sammen udenad. Eller også kan man tage Ctrl-Shift-A, så får man en kommentarsøger frem over alle kontroller i systemet. Nemlig, ja. Alle funktionaliteter. Ja, det er en af de første, man skal huske, fordi så det man lige, altså selvom man, det er godt at memorisere dem alle sammen, så dem man bruger sjældent, dem kan man så. Men så kan man, og så kan man review sin egen produktivitet også op i hjælpemenuen. Der er sådan en productivity guide, hvor man kan se, hvad for nogle keyboard shortcuts har man benyttet, og hvor mange gange har man gjort det, og det her det er fra min Mac, som ikke er min primære arbejdsmaskine, men så I skal ikke kigge på tallene, I skal bare se på. Hvad siger du? 8 months ago, siden du gik go to class. Ja. For eksempel, hvor vi er go to class. Ja, ja, ja. Ja, det er så, det må være, fordi jeg... Programmerer du overhovedet? Ikke ret meget på den her, jo. det er kun til hobbyprojekter og se Netflix og sådan noget. Lave præsentationer. Ja. Ja, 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 men det... Jamen, det er også meget brug for, når det er hvis, ja, eller Kotlin. Jeg tror, jeg har skrevet mere Kotlin end Java på den her maskine. Og det sidste pro-tip, det er, at nede i hjørnet på IntelliJ, helt nede i højre hjørne, der er der sådan et lille bitte ikon der, som gør, at man kan cloud-synke sine settings. Så hvis man nu er træt af keyboard shortcut, og tænker, at det kommer jeg ikke til at bruge, fordi det sidder forkert og sådan noget, så kan man jo rette det. Det er også en ergonomi-ting. Man må tilpasse sin arbejdsdag, ikke? Jeg bare holder op med det, fordi jeg er blevet så mega irriteret over. Når man så reinstallerer, så er det væk, og så skal man ind, og det er mega besværligt at tilpasse alt det der. Så man kan godt lave en lille tweak, ikke? Og sige, når man er inde i Eclipse for eksempel, hvis man insisterer på at bruge det, ikke? Hvorfor er det så, at Ctrl-Tab ikke skifter mellem editors? Ja, det kan man altså sætte op, så den gør, fordi alle andre
værktøjer i hele verden, de bruger jo kontrol-tab til at skifte mellem tabs, ikke? Undtagen Eclipse, som hvis ikke rigtig bruger den til noget, der bare ikke sætter op. Det var sådan lidt, okay. Så skal vi snakke tastatur, som jo nok er alle lige af vores primære værktøj, ikke? Ja. Og det, ja, og det, ja. Og det er også godt til selvforsvar, det her, ikke? Ja, og så, og det er jo sådan noget, ja, det er jo sådan en udgave her fra 1986, ikke? Og der er, sådan har det jo sådan set set ud lige siden, ikke? For de fleste af os. Og så er der jo selve layoutet her med QWERTY. Det er jo så endnu ældre, det er jo for 100, ja, mindst 100 år, ikke? 150 år eller sådan noget. Og det kender I sikkert alle som der historie med, at det er lavet for, at man skal kunne teste. Det er sådan en kompromis, altså det er ikke lavet så dårligt som muligt, men det er lavet sådan så, at de taster, man som svarede til en bestemt maskinarm, de ikke bliver interageret samtidig, sådan så man ikke skulle trykke to ved siden af hinanden, fordi så ville armene komme op, og så ville de krydse på skrivemaskinen, og så kunne man, fik man sådan en jam, og så er det ikke så godt. Så lavede man et layout, hvor at armene de havde mindre sandsynlighed for at krydse. Det kommer vi ind på. Hvor mange af jer har tastatur som basalt til at tage sådan her ud? Ja. Og hvor mange af jer har et, er der nogen af jer, der har et uden, som er sådan her, men ikke har numerisk? Et smallere? Ja. Er der nogen, der har et splittet tastatur? Ja. Bruger du det, Sten? Ja. Fuldtid? Nå. Okay. Lad os se lidt på det her tastatur, hvordan det er, at det virker. Hvis man kigger på det ergonomisk, så kan man lave sådan en vægtning på, hvor dyrt det er at ramme tast. Og der kan man så se her, at hvis man sidder med tifingersystem, hvor mange af jer kan tifingersystemet? De fleste af jer. Nogenlunde, ja. Ja. Der er jo nogen, der, altså det er jo ikke fordi, det er den eneste måde i hele verden. Altså der er nogen, der er selvlærte, som kan skrive ret hurtigt og ret præcis også, ikke? Men Allan Lisa, hvis man skal sidde med det så mange år, så kunne man måske godt lige under sig selv at lære 10-fingersystemet. Men lad os lige se på de her. For dem, der ikke kan, der er nogle rigtig gode kurser på nettet. Ja. Ja, jeg tog mig sammen i 8. klasse på aftenskole, og så gik jeg op og skrev på en rigtig skrivemaskine, dang, dang, med sådan en jernplade over, indtil jeg kunne. Det var en rigtig god livsinvestering. Men, så det man kan se her, det er det, der hedder home run her. De koster 1, lillefingeren er lidt sværere, så den er lidt dyrere. Så er der så det, der bliver ignoreret på den her, det er også, at lillefingeren jo også betjener det her, og lillefingeren også betjener alt det her over, ikke? Så det bliver så endnu dyrere, det er der så ikke tal på af en eller anden grund på den her guide. Så der er kun tal på hovedtastaturet, som man bruger til prosa. Så er der lidt specielt her med, at de her, på grund af det her layout med, at tasterne de sidder sådan skråt, så skal pegefingeren række ret langt her for at nå ned til de der. Det gør så, at de bliver faktisk ret dyre, fordi man kommer ud af sin position, og så kommer man tilbage igen for at nå T og B. Ja, så men generelt ikke så giver det jo mening, at pegefingeren, selvom den er lidt kort, der er ikke så meget at vælge, men det ville være bedst for os, hvis nu pegefingeren havde været længere end langefingeren. Fordi som tastaturet er, den får lidt mere arbejdsrum med pegefingeren, ikke? Men den er faktisk ikke så velegnet, fordi den er lidt kort. Og det er bare ikke så meget at gøre. Sådan er vi skulle bygge, ikke? Der er ikke så meget at gøre ved det, vel? Men hvad kan vi så gøre alligevel for at optimere en lille smule på det? Så kan vi sætte tasterne i kolonner i stedet for. Fordi at tifingersystemet det baserer sig meget på, at man kører op og ned. Altså fingrene bevæger sig op og ned. De er ikke særlig gode til at bevæge sig. Sådan, og der er ikke ret god strækbedhed. Det må jeg se, når jeg gør det. Når jeg bevæger min pegefinger, så ryger albuen med. Ikke? Altså, det er en relativt dyr bevægelse. Og den sidste ting selvfølgelig, det er, når man så har det her, så kan man splitte tastaturet på midten, fordi at man alligevel bruger 10-fingersystem, så er det ikke noget problem, at det er splittet, fordi at du kan aldrig finde på at,
at række over på den anden side og tage 10 med den forkerte finger, for eksempel. Hvis man er i det her, på den her ting, ikke, og så ser på, hvordan hånden er bygget op, så kan man jo se, at rækkevidden på hånden, den er, at den er, der er kortere her, altså pegefingeren er kortere indad, ikke, end, og den er ikke så langt udad heller, så det er en fordel, at hvis tasterne kan sidde lidt i en halvbue, sådan så at den, når man rækker tilbage, så skal man ikke ramme en flad tast, men man skal ramme en, der er buet lidt op, så fingeren ikke behøver at strække sig så langt. Optimalt set, ikke? Men så var der det, vi snakkede om lige før, at det her kort her, det tager kun højde for, at man sidder og skriver prosa hele dagen. Og det er jo ikke det, vi laver. Vi sidder og programmerer for livet løs, ikke? Og så, ja, nogle af os, eller ja, nogle gange i hvert fald, ikke? Så hvor mange af jer bruger dansk layout? Og hvor mange bruger amerikansk layout? Så der er sådan, ja, en tredjedel bruger US layout. Og det er der, vil sige, der er ret gode grunde til, hvis man skriver meget Java-kode, så er der ret gode grunde til at bruge US layout. Fordi at, I ser her, de lyserøde, det er US, og de gule markerede her, det er dansk, ikke? Altså den her bracket her, det må være en femmer, ikke? For at nå den. Og så skal man have den her nede for at shifte den. Jeg ved slet ikke, jeg har ikke brugt dansk tastatur så lang tid, så jeg har helt glemt, hvad man gør. Men jeg har observeret, at det kan tage ret lang tid, den der. Eller et eller andet. Altså det er næsten umuligt at tage den der. Det sidder simpelthen bare så dårligt på dansk tastatur. Tilsvarende semikolon. Den er altså også den der. Jeg skal sætte den derned, og så shift den der, og så skal man op på enter. Det går relativt langsomt. Og ramme de der på dansk tastatur. Man skriver meget HTML, så den der ankle bracket derovre, den er også lidt lang. Den er sgu også langt nede for lillefingeren derovre. Amerikansk tastatur, hvor at, de her brackets de sidder eksponeret heroppe, det er sgu meget godt, ikke? Og semikolerne, det er gratis, den sidder uden shift, ikke? Så lige der på en 1,5, ikke? Og den bruger vi trods alt meget, hvis man skriver Java. Men det er gået så lidt af måde med de der semikolerne, så det er jo, ja. Så det kan være, at man kan bruge den tast til noget andet. IntelliJ tilbyder en meget avanceret sådan template-programmering, som man, når man skriver if for eksempel, så kan du selv programmere. Den ved jo godt, så skal der være, hvis man skriver Java, så skal det se ud på en bestemt måde, ikke? Der tilbyder Java eller IntelliJ noget ud af boksen, men du kan også kode den selv. Altså ja. Meget avanceret template, som gør alt det der for dig. Altså, hvor du kan faktisk ikke, ja, ja, ja. Jo, det er rigtigt, ja. Altså, jeg laver næsten aldrig, på en tælle, jeg laver næsten aldrig, hvis jeg skal lave loop, så skriver jeg altid iter, tab, og så boom, så kommer det. Så gætter den, hvad den rigtige collection var, hvad variablen skal hedde, og det hele, det var sådan, ah, huha. så. Anyways. Hvad hedder det? Så det er det med, ja, det er det med, ja, præcis, så er det dvork, ja. Så det er det med dansk og amerikansk layout, ikke? Men så har vi begyndt at tænke i, at man kan sgu da rykke lidt på tasterne, altså hvad? Men hvor bringer det os hen? Altså, hvor meget kan vi egentlig rykke på tasterne? Og så er der jo noget forskning, og så er der nogen, der en eller gang 50'erne, en eller anden, der begyndte at lave noget, der hedder dvork, hvor filosofien var, jamen, at det var helt skørt med, at man brugte så meget en kraft. Altså, hvis man målte, hvor mange kilometer fingrene går rundt på QWERTY, så var det helt skørt, ikke? At det kan halveres. Så det er det. Og dvorks tankegang, det er meget med, at som man skriver hurtigst, det er, hvis man kan gøre sådan en skiftevis. Altså en finger, en hånd per gang, så skriver man stort set så hurtigt, man kan, ikke? Så hvis man lægger alle vokalerne herover på den ene side, og så har alle konsonanterne herover, de mest almindelige konsonanter herover, så er det i hvert fald, hvis man så skriver italiensk, ikke, så er det bare carabinare, så kører det bare. Det er lidt skrøst, det siger det, fordi når man spiller klaver, er det jo absolut ikke hurtigt. Nej. Du kan aldrig lave en trille lige så hurtigt med to hænder som en hånd. Ja. Jamen det er spændende, ja. Spændende tanke. Ja, sjovt. Men det er ikke det, som forskning viser. Det er ikke også de passwords, der ligger rigtig godt i flyet og sådan lidt over. Det er ikke noget, hvis
Ja. Jeg synes, min fejlrate er lavere, hvis jeg skifter mellem hænderne. Hvorimod, hvis jeg har mange dobbeltting. Det kan være, jeg ikke har taget klaverundervisning nok, men jeg synes, hvis man har mange dobbelttaster på den samme, så... Ja, yes. Ja, men det som, hvad hedder det, så den kan noget, det jeg tror ikke. Men der er så nogen, der fandt ud af, her højst 10 år siden, der fandt ud af, at det er heller ikke så godt, fordi at det, som man ser, det er, at der er en masse, hvis man begynder at kigge ned på det, så er der nemlig sådan noget med, at der faktisk er en del ord, som man ender med at skrive med samme finger. Så hvis man går ind og så kigger statistisk på det, så siger man, hvor ofte skal man bruge samme finger eller samme hånd og sådan noget. Så kan man komme længere ned på, altså, og hvor meget, og der er også noget med, at det er jo meget billigt at ramme her i midterrækken, ikke? Men det, og så er det lidt billigere heroppe, og så er det dyrere hernede. Ikke? Så det gælder om, at hvis man kan skrive 90% på de her to rækker, så har man altså allerbedst ergonomi. Det er ikke sikkert, at man kan skrive specielt meget hurtigere, fordi man tænker trods alt den her hastighed, man tænker i. Ikke? Men det gælder om at have, altså det gælder om at opnå et keymap, hvor man bruger dem, der er her. Ikke? Og der kan vi se her på QWERTY. E, den ligger heroppe. Den er mega meget brugt. Ikke? Det er så ikke det dyreste sted, ikke? Men det er trods alt ikke. Altså det er det ringefingeren, der sidder der. Ikke? Eller det er lange fingre. Og hvis man så kigger på sådan noget som J på engelsk, ikke? Der er ingen ord med J på engelsk. Den sidder lige der på din stærkeste hånd, længste finger. Der har vi J lige klar til jer. Det bruger vi så aldrig. Så det er helt skørt, ikke? Altså, hvorimod N, det bruger man ganske ofte, ikke? Så skal man så lige række ned efter den. Ikke? Og den er meget dyr. Ikke? Så der er sådan en tanke om, at man kan gøre ting, og så også ideen bag Colemak, det er, at man prøver at bytte mindre rundt, så man har færre ombytninger i forhold til QWERTY, en dvork, som er meget ekstremt. Og så er der et twist på Colemak, som hedder Workman, og som prøver at bytte mindre og mindre rundt end QWERTY, men opnå de samme fordele. Så det er bare de her to, det er to tweaks af hinanden. Men det meste af det materiale, jeg har, det her er hentet fra Workmans hjemmeside. Det. Så læringskurven er i teorien lidt mindre mellem QWERTY og Workman? Altså. Ja, jeg prøver at faktisk kigge hernede, ikke? Så kan I se, at de her taster her, ikke? De sidder næsten ens. Ikke? Der er godt nok klemt et M ind her, ikke? Som der ikke plejer at være der, men ellers så er Ctrl C og V, de sidder sådan nogenlunde i samme rækkefølge og sådan noget. Ikke? Og så er der godt nok bygget lidt rundt på nogle ting, men der er også nødt til, at vi bygger rundt på nogle ting. Så. Og så er der jo så den finger, vi ikke har talt om, som er basal ting i menneskelig evolutionslære, ikke? Som er tommelfingeren, the opposing thumb. Det er ligesom det, som jeg ved ikke, om det er det, der har... Altså, det er jo nok gået hånd i hånd med evolutionsudviklingen, med at vi lærte at bruge redskaber, og så blev vi mere intelligente, fordi vi kunne bruge redskaber, og så var der behov for det, og så blev vi endnu mere, og så fik man en endnu stærkere tommelfinger. Hvorimod hvis man har bjørnehænder, så har man ingen tommelfinger, så sidder man bare sådan her. Men tastaturerne, som vi bruger ikke, de er jo designet til sådan nogle bjørnehænder. Og så ens super stærke to tommelfinger, ikke? Den bruger man så til space. Og man laver jo også mange mellemrum, ikke? Men altså, kunne vi ikke... Er der nogen, der lige har overvejet den en gang til det der? Ej, det er sgu godt nok. Vi skal ikke bruge nogen tid på vores værktøj. Det er fint. Vi kører videre. Der er ingen problemer. Så. Jeg har en lille slags demo med her. Jeg ved ikke, om jeg røg nettet. Nej, det gør jeg ikke. Så der er en fyr her, der har lavet et tastatur. Sådan en analyzer, hvor man kan analysere med sin egen tekst, fordi de her, jeg lige viser, de er jo analyseret på Mark Twain's eller andet samlet værk og sådan noget. Men når vi sidder og skriver Java-kode, hvad er det så, der sker egentlig? Og der har jeg så taget og
kattet noget kode ud, og så har jeg grebet import statements væk, fordi at dem skriver vi trods alt ikke, men resten, så kan man nok godt tune det mere, hvis det skulle rigtig forskning, men det er det ikke så. Så den her, den kender altså de her forskellige layouts, de kalder CodeMaker, Workman, og QWERTY og Dvorak. Og så kan den også regne ud, hvor efter sådan en eller anden forsimplet algoritme, så kan den prøve at sige, hvis vi prøver at bytte lidt rundt på nogle taster, så kan vi lave sådan et optimal layout til det, du har skrevet. Men den er ikke så god, fordi at det optimale layout, den laver, det vinder ikke testen. Så jeg ved ikke helt, hvad man skal bruge det til, men det er meget sjovt alligevel at se, hvor den så har flyttet tingene hen. Ikke? Hvor sidder de krøllede parenteser så henne? Jo, men det er jo det, han har prøvet ham her, ikke? Jo, men det... Men, nej, det kunne godt være, ja. Altså, det er det. Men vi er også... Men det er også det, jeg siger, at min ting er, at man skal tænke selv, ikke? Det er ligesom, om der er nogen, der har været i gang med noget forskning og sådan noget, men de har kørt meget på prosa og sådan noget, ikke? Og så, når man så sidder og programmerer og sådan noget, så er der mange specialtegn, relativt mange specialtegn, som lige pludselig kommer i spil, så man er nødt til at gentænke det en lille smule, ikke? Og hvis man så også tænker det her ind med, hvad er det, din tommelfinger kan? Hvad så? Du vil sige noget? Ja. Men det var bare, mens vi venter på den kører deroppe. Ja, ja, det er god idé. Jeg kom til at tænke på hvad hedder det, noget af de håndholdte. Og det her, vi havde de her parampartis for 100 år siden, som der holdt op, og det brugte det, der hed grafik. Nå ja. Jeg synes, det var helt suverænt, det grafik der. Man kunne skrive blindskrift med det. Altså, man først sad med den, at jeg havde en app, hvor den kunne bruge hele skærmen til at skrive på, og kunne man sidde til en konference og skrive i hånden. Helt blindt. Og nu sidder vi med de der alle mulige underlige tastatur på iPhone og så videre, og det. Ja. Det kan man slet ikke vente jo faktisk, der sidder man Altså, jeg er ret vild med de der swipe-tastatur, altså, hvor man kan tegne streg rundt på tastaturet, ikke? Ja. Og der kan jeg, nogle gange kan jeg næsten lave blindskrift, altså, okay. hvor jeg kan skrive, så kan jeg se, okay, fejlretten er ikke så høj, så fandes høj på det, men nogle gange så er det helt i skoven, ikke? Og der er ingen tvivl om, at AI med sådan noget ord, altså ord, som noget, der ikke er kommet nu, men sådan noget med ordforudsigelse med at sige, okay, den der krystule, den skal svare til et eller andet ord, men hvad for et ord er det nok mest sandsynligt, at det er, hvad han mente, fordi at ud af en eller anden kæmpe tekstkorpus, så må man kunne se, at okay, men i dag så foreslår de jo bare et eller andet fuldstændig vanvittigt tit, synes jeg, hvor man kan se, at det kan jo ikke være, det kunne ikke være et engelsk ord efter det danske ord, fordi jeg har lige skrevet en lang dansk sætning, ikke? Så. Ja. Og det blev copyrightet, så andre måtte kopiere. Nemlig, hvis det bare havde været open source, så man kunne have haft det på sin iPhone, eller jeg ved ikke, om man kan. Ja. Og hvorfor er det dårligt purity vundet? Jamen, det er fordi, det ikke er copyright. Så er det åbent. Ja. Men der er faktisk, QWERTY har lidt med swipe, det har lidt en gen. Altså, det har lidt en lille smule renaissance, fordi at det, som de her, jeg står og taler for, det er, at man samler tastaturerne, sådan så layoutet, det er centreret omkring en stærk finger. Men hvis man så kan godt lide at swipe, og man så installerer sådan et på sin telefon, så vil den blive forvirret helvede til, fordi alle dine ord, det vil blive sådan noget med at køre frem og tilbage på homegrown. Og alle bogstaverne, du skal bruge, de sidder stort set ved siden af hinanden og sådan noget, så den vil være elendig, hvorimod QWERTY, så kommer du tit, så laver du sådan nogle lidt mere staccato-mønstre, og så vil den bedre kunne finde ud af det. Og selvfølgelig er der jo en eller anden variant, hvor at der er optimal for swipe, hvor man kan sige, hvor langt kan vi få fejlretten ned, så handler det jo om, at de bogstaver, man ikke bruger tit, de faktisk sidder lidt langt fra hinanden, sådan som man, og dem, der kan forveksles, de også sidder langt fra hinanden, sådan, så der ikke er så mange muligheder for at forveksle. Så tror jeg, at hvis man fik det, og fik sådan en tastatur, så tror jeg rent faktisk, at man ville kunne lave blindskrift på swipe også. Det er bare ikke ligesom kommet endnu, men det kan man tænke. Er det mange? Åh, shit. Jamen, så skal vi ikke bruge for meget tid på det her. Det eneste, jeg vil vise, at det jeg egentlig primært ville vise jer med den her, det var jo, at altså, der er alle de her fine analyser, ikke? Og så er der så, hvor meget er det, tommelfingeren laver, ikke? Den laver så ingenting, og den venstre laver slet ingenting. Så, men de andre fingre, ikke? De kører helt vildt, ikke? Og du kan se herude, ikke? Den her højre... Stakkels
Stakkels. Den laver altså for meget, ikke? Jeg er så nødt til at køre videre nu. Jeg vil godt lige være færdig med sidste ting. Så er der sådan nogle heatmaps her, hvor man kan se, hvad det er for noget, vi bruger. Der er en QWERTY, der kan man se, ikke, at vi er meget på top row, lidt derinde. Så kan vi gå hen over den her, der hedder personalized, hvor man kan prøve at komme ind, hvordan skal det se ud, hvis det skulle være optimalt. Ikke? Der kan man se, at man kan faktisk nå ned på en ret skarp ting her med alle de almindelige danske bogstaver, I, S, N og A og T og D her på home row. Ikke? Og så rykker noget af det her op. Jeg er ikke sikker på, at den kan finde ud af at rykke brackets over. Men det er meget sjovt, ikke, at semikolon og sådan noget, det ryger der. Ja, den har jo shiftet, men når altså det man shifter på, den shifter på parenteserne, ikke? Ja. Jo, shift, den har shift, og den har også den der med. Jeg tror ikke, det er fordi, der er mange nitaller i koden, det er fordi, der er mange parenteser, ikke? Men shift bliver brugt meget. Ja. Det er det, og den ligger alligevel derude på pinken. Nå ja, det er du ret i. Yes, 100%. My weapon of choice. Det ser sådan her ud. Og det har alle de her ting, vi har talt om. Det er splittet. Det har 4 taster per tommelfinger, hvor jeg har Ctrl Shift Alt. Space, backspace. Så har det sådan en palm key her, som man kan holde ned på, som laver FN på hele tastaturet, ligesom sådan en overordnet shift key, så jeg kommer ned til piltaster og F-taster og sådan noget, når jeg holder den her nede. Så sidder Enter, Tab, sidder herinde, og jeg har rykket parenteser, eller krøllede parenteser har jeg også rykket herind. Og det er ikke fordi, at jeg står ved selve til, jeg siger bare, at det er noget, jeg har reflekteret over, hvordan ville det være optimalt, at verden så ud. Og det her, det er nok noget af det mest optimale, der er bygget til den. Ikke? Det er også smalt, så man ikke har musen så langt, man ikke skal række så langt efter musen, hvis man endelig skal bruge den. Ikke? Det tog ret lang tid. Og også fordi, at det kom ud af boksen med noget, jeg synes egentlig er et ret tåbeligt layout. Og der var nogle ting, man skulle opdage omkring, altså det, man savnede mest til at starte med, det var ens piltaster. Fordi piltasterne, de er gemt ned under et shift-lag. Så de er dækket ned under et shift-lag, så de sidder her. På højre hånd, det sidder rigtig godt egentlig, men man skal lige vente til, at man skal holde palmkeyen nede for at bruge dem. Og så en anden ting, der var sådan, når man holdt den nede, så når man så ville vælge tekst, så fandt jeg ud af efter lang tid, at så brugte man Ctrl og Shift meget, og på et QWERTY-tastatur, så sidder de over hinanden, så man kan ligesom vippe fingeren. Og så betyder det ikke så meget, at man holder Ctrl og Shift nede samtidig, det ligger sådan, man kan bare ligge og vippe på det. Men det kan man ikke her, der er det lidt sværere at holde Ctrl og Shift samtidig nede. Så derfor har jeg lavet en heroppe, er der en tast, som er mappet til kontrolpil til venstre, så jeg kan vælge ord på den. Så behøver jeg kun at betjene shift-tasten hernede. Og så er det optimalt, og faktisk tror jeg nu, jeg er hurtigere til at redigere tekst på det her tastatur, end jeg var på mit på et gammelt QWERTY. Det kan man lige at skrive live, det går sindssygt hurtigt. Jeg har prøvet at sidde på en tur med læse. Det er en fornøjelse. Tak. Ja. Og så er der så det med layoutet. I kan se, at jeg kører stadig QWERTY. Hvorfor gør jeg det? Og mit svar til jer, det er, at det ved jeg ikke. Det har blandt andet været lidt forfængelighed, fordi at de der blanke taster, de har været i restleverance. Og så kan jeg ikke have, jeg kan ikke leve med, at det ikke, det skal svare lidt til hinanden. Ikke? Så nu har jeg fået de blanke taster her sidste uge, og nu overvejer jeg at få sat dem på her. Farverne, det er programmerbart det hele. Men det, jeg kører med, det er et heatmap, og det her det er et billede, jeg har taget efter en dag, hvor jeg har siddet og tastet rigtig meget. Og der kan I faktisk se mit heatmap, og der kan I se her ERT heroppe og AS ude på lillefingeren og sådan noget. Og det er de her røde, det er dem, der har været brugt meget. Ikke? Og der kan man så se hernede, hvor de mapper hen, ikke? Og der kan man godt se, at det mapper meget pænt til home run på workman-layoutet. Så det burde jeg
gør. Og jeg tror også, jeg gør det. Men det er bare det der med netværkseffekten og sådan noget, når man kommer ud, og så bliver det sådan lidt... Altså, så bliver det sådan lidt... ja, nu springer jeg lige hurtigt over noget der. En konsulentkit. Det vil sige, det var... Det kan godt virkelig, måske så nogle gange synes, det er sådan privadonna-agtigt, man kommer med sit trætastatur. Så kommer ham kraftigt i orden med sit trætastatur og hans 38-tommer skærm og sådan noget, ikke? Og ja, det gør jeg. Og sådan er det. Ellers så må jeg købe en anden. Men jeg synes også bare, at man skal passe på sig selv, ikke? Og det er sgu vigtigere, end hvordan man bliver opfattet nogle gange. Man passer lidt på sig selv, ikke? Så man kan spørge sig selv, hvad din krop er. Og det er det, jeg havde til jer.